1, 2, 3, 4. La, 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 la. Der var lillebror. La, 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 la. La, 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 la. Hvad så? Jeg kommer aldrig mere for sent. Og Kolding. Ja, når jeg kommer aldrig mere for sent, der må man godt så næsten råbe. Må man ikke klare, om man må godt give den lidt gas der. Og en hel masse børn, da der fredag eftermiddag var sang og dans og fest i børneteltet på Tune Festival. Vi danser hele dagen rundt på Tune. Men Kolding og lillebror var langt fra de eneste, der gæstede børneteltet på årets festival. For udover masser af kunstnere og musikere, så var der kommet mange, mange børn. Og de fandt på masser af sjove ting at give sig til. Men fredag eftermiddag var det altså Kolding og lillebror. Så danser man tossi, og det betyder vi. Indtil der blev råbt frys. Oh yeah, er på frys.